I den her video, der vil jeg vise dig, hvordan du kan vælge at montere dine bamser, så det bliver lidt lettere. Når du skal i gang med at montere, så skal du bruge en stoppenål som den her, som er lidt stump på enden, så den ikke stikker igennem. Og de her nåle med sådan et stort hoved, fordi det gør bare det hele meget nemmere at placere det. Her på Manfreds Elefant starter jeg altid med benene først. Og dem placerer jeg, så de sidder sådan cirka her. Jeg starter altid med at sætte den nåle i, så de sidder sådan cirka der, hvor de skal være. Så jeg har sådan en fornemmelse af, hvor de sidder. Og når jeg så har gjort det, så fjerner jeg nålen fra benet og sætter den tilbage ned i kroppen. For så kan jeg sy efter nålene her. Nu er alle nålene sat i igen, og så sikrer jeg lige, at de sidder på cirka den samme række her. Og at der er lige mange masker imellem. Så her har jeg 8 masker, inklusive den sidder i, imellem her og 8 rækker her. Og det samme har jeg herover, for så ved jeg, at de bliver lige store, når jeg syr dem på. Her der har jeg sat 4 nåle per ben. Og det er også, fordi jeg har prøvet det nogle gange. Så hvis man vil have det lidt lettere at sy efter, så kan du sætte nogle flere nåle, så du får en nemmere cirkel at sy efter. Så skal det første ben på, og jeg har fyldt den godt her. Og så starter jeg med at sy ved den her nål, så jeg sætter den på. Tager lige nålen lidt op og tager fat omkring den maske, den sidder i her. Piller nålen ud, og så syr jeg. Sætter den fast, og så syr jeg ellers bare ved at sy op i maskerne herop. Jeg holder altid lige tommelen på herinde under, så jeg ikke fanger fyldet. Det ser så grimt ud, når det kommer ind imellem. Så jeg syr op i foden. Ned i kroppen, op i foden og ned i kroppen og strammer. Og sådan fortsætter jeg hele vejen rundt og sørger for, at det bliver godt rundt, når jeg syr hjørnerne her. Og når du syr rundt, så er det vigtigt at stramme godt til, så man ikke kan se syningerne, så den lægger sig helt ind til. Inden man får lukket helt af, så og der er en lille åbning her, så putter jeg altid alt det fylde i, jeg kan, fordi at de bamser her, de har det med at falde lidt sammen, når de har stået lidt eller blevet leget lidt med. Så jo mere fyld, jo bedre. Nu er det første ben kommet på, og når jeg så slutter, så venter jeg med at hæfte tråden. Jeg binder bare lige en knude her. Fordi det er tit, at man lige skal have rettet nogle små ting. Når man får syet det hele på, så kan man bedre se, om de sidder lige, eller om de lige skal have et sting, så de peger lidt mere sammen. Og så har jeg altid snoren her til at rette det til. Så nu skal jeg have den næste på, hvor jeg igen syer lidt hen, lidt op, og lige og skråt, og lige og skråt, og lige og skråt, så den bliver rundt ligesom her. Jeg er lidt bange for, at han vil lave sådan en Bambi, når han bliver sat helt sammen. Det man kan gøre er at sy, træk nålen hen til midten, og så sy nogle sting lidt længere op og træk op til kroppen, fordi så vil det trække benene lidt sammen. Så jeg syr op med nålen, med den tråd jeg havde tilbage fra det ene ben, og så tager jeg et sting der, så tager jeg et sting, skal jeg finde det, heroppe, altså lidt op på kroppen, trækker igennem og syrer ned til min samling hernede. Så jeg trækker benet ned op her, trækker igennem og syrer ned hertil. Og det gør jeg lige nogle sting, 5-6 stykker hen her, så benet kommer lidt ind. Og det gør jeg det samme på den her også. Nu er jeg klar til at hæfte, så jeg har lavet en knude her, og så fører jeg bare tråden igennem bamsen. Med nogle sting, så den forsvinder ind i samme fyldet.
Så kommer forbenene også på. Så nu er det tid til halen. Halen kommer på, som cirka her. Så lidt op i toppen på bagenden. Og med nogle få sting rundt her i toppen. Så er det tid til hovedet. Og hovedet er en af de vigtigste ting at sy symmetrisk sammen, for at den bliver sød at se på. Her til hovedet der har jeg lavet nogle diagrammer, så det er lidt nemmere at få dem ens hver gang. De er ikke så indviklet, når man kigger på dem. Det, der egentlig står, det er, at du skal finde omgang 20, og så skal øjnene midten af den, og så tæller du 3 faste masker ud, og så skal øjnene sættes fast på de masker, der er derudfor. Så her har jeg fundet omgang 20 og sat en nål ned midt i der, hvor jeg tæller fra den magiske ring, som tæller 1, og så 2, 3, 4, ind, så du rammer 20. Og så tæller jeg 3 masker til siden, 1, 2, 3, og så skal jeg sætte den midt i de to, som kommer her, så jeg syr imellem de huller, der er her. Så jeg sætter den ned midt i der. Og det samme har jeg gjort på den anden side, for så kan jeg se, om det cirka er der, hvor jeg gerne vil have dem. Til stødtand, der har jeg fundet omgang 24, så jeg tæller 5 masker. 1, 2, 3, 4, 5. Og sætter starten af min stødtand i der. Og så skal den lige en række eller to tilbage. Så jeg sætter den, nu har jeg sat den i den anden side. Så jeg sætter den bare efter den lige der. Så de sidder lige her og lige her. Og så syr jeg dem. Fyr dem på der. Og ørerne, det er det samme med at følge diagrammet og finde midten, og så tælle ud, til du rammer der, hvor du skal være. Og jeg sætter altid alle delene fast på hovedet på en gang, fordi de er tit sådan lidt afhængige af hinanden, om de, hvordan det færdige udtryk bliver. Så nu gør jeg det samme med at fjerne alle de unødvendige nåle her, og så det samme som benene. Tag nålen op og sæt den i igen. Så du har nålene at gå efter. Når jeg syr øjnene på, så lader jeg altid nålene sidde i, for det er lidt nemmere at holde styr på, når den sidder her. Og når jeg syr den på, så er det op i masken og ned igen. Og så syr jeg rundt om de 4, der er her rundt om den maske her. Så den første sætter jeg fast her. Og så syr jeg op i den næste maske, der kommer der. Det er måske lidt svært at se, når det er sort. Men det er bare op og ned. Og så ned i den næste maske. Der. Og omkring den næste. Der. Igen en meget god idé at stramme godt til. Fordi så bliver de fine runde, fordi maskerne sådan ligger sig ind under. Så er det stødtænderne, og dem starter du med at sy på ved at sy her fra ydersiden, og så syr du minden på indersiden. Så du syr ned i kroppen, skråt hen mod din nål, og så fanger du maskerne herude på siden, og det er ikke så vigtigt, at det er dem alle sammen, fordi den er ikke så stor. Så du syr ud på siden og ned i kroppen, hovedet hedder det. Og strammer godt til, mens du syr. Når du har syet den på og strammet ydersiden godt til og lavet dine sting herinde på indersiden, så strammer du indersiden meget godt og stramt til, fordi så vil den ligge sig hen, som du syr, og ligge ind mod snablen. Så bliver hovedet færdigt med øjnene og ørerne, de bliver syet på på samme måde som stødtænderne. Og nu skal vi bare have samlet de to dele her. Så jeg holder den på, der hvor jeg gerne vil have den skal sidde, og det er cirka der. Og så sætter jeg nål, mens jeg holder den. Sådan cirka rundt i kanten. En i kroppen, en i hovedet. Og der laver jeg også bare fire hele vejen rundt, der hvor de mødes. Så er der sat nåle i begge dele, hvor den røde bliver syet op på den røde og gul og så videre. Så jeg syr rundt her, så den kommer til at sidde fast her og syr op i begge dele. Jeg tager en lang snor og lægger dobbelt, og så sætter jeg lige garnet fast her omkring den blå
bunden her. Så er den hæftet, og så putter jeg nålen på og begynder at sy. Og det er bare at sy op og ned og op og ned, og så træk godt sammen, når du har fået lavet dine sting, så det samler sig. Så bliver hovedet sat på. Sådan. Og man skal passe lidt på, når man sætter hovedet fast, at man ikke får sat det for langt frem, fordi så har de ret nemt ved at tippe. Han er okay, ham her. Hvis du kunne bruge videoen her med montering, så må du meget gerne give den et like. Og hvis du er på YouTube, så må du meget gerne gå ind og subscribe min YouTube-kanal, hvor jeg deler en masse tips og guides.